fuck, jeg elsker ost. Jeg har haft det den eneste mand. Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Det er 100 år siden, jeg har siddet sådan her seriøst. I dag der skal jeg lave en Get Ready With Me. Jeg er lige kommet ind fra skole faktisk. Eller jeg har lige været nede og se, Victoria var i live tv. Det skulle jeg selvfølgelig lige se. Og ja, jeg har faktisk haft make op på i dag, så det er derfor, jeg laver en Get Ready With Me. Fordi at jeg skal være sammen med nogle venner her om lidt. Så jeg tænkte, at jeg lige ville gøre mig klar først. Og så skal jeg også bare lige sidde og snakke sådan om, hvad sker der egentlig, og hvad har jeg lige tænkt om med fremtiden og sådan noget. Du kunne rigtig se, hvor flot min akne er. Og det er faktisk også en mega vild nyhed, jeg egentlig har til jer. Og det er simpelthen, at jeg kommer til at lave sådan en her min kamp om akne video. Der var en, som kontaktede mig og spurgte sådan, om jeg ville komme og få sådan en behandling hos hende. Og det er sådan noget helt vildt smart noget. Jeg gider ikke snakke for meget om det nu. Men jeg kan i hvert fald sige, at det her det kommer 100% til at hjælpe. Og jeg glæder mig så meget til min seneste behandling. Jeg har været til en. Jeg skal til en her igen den 22. marts. Hvor jeg så tager mit vloggingkamera med, så I kan se, hvordan det er. Og så får I også sådan et før. Eller bliver det for lang tid, I så skal vente? Så tror jeg, at jeg lægger første episode op, og så kommer der sådan en resultat episode op. Jeg fik faktisk den her fysiskab, den jeg bruger lige nu. Det er sådan en makeup base, sådan en primer noget, tror jeg, fra Chanel. Og der er faktisk rigtig mange, der, eller, som I måske ved, så er jeg lige fyldt 15. Jeg fyldte 15 her den 5. marts. Men jeg tror simpelthen ikke, jeg laver sådan et gavehaul, fordi jeg fik rigtig mange gaver, som skulle byttes, fordi at det måske ikke var mig eller et eller andet. Men der er rigtig mange af de ting, som jeg skulle bytte, som min mor købte i magasin. Så jeg har været over at få penge tilbage. Så nu har jeg penge, fordi jeg fik også en Lada Berlin bluse, som slet ikke var mig. Så den skal jeg hen og bytte, og så tænkte jeg, at jeg kunne købe et Lada Berlin tørklæde for de penge, som jeg også har fået tilbage på nogle af de andre ting, som jeg fik penge tilbage på. Jeg fik en sådan en lille taske, som min mor troede var for Valentino, men det var det ikke. Det var sådan noget mærkeligt, et eller andet mærke. Og sådan et par sko, som heller ikke rigtig var mig, også købte hende i marketing og sådan noget. Så jeg bare fået nogle penge tilbage og sådan noget, og det, der, jeg ved ikke helt, der var ikke rigtig noget sådan. Jeg får rigtig mange ting sendt sådan af Instagram-sider, og det her cover fik jeg sendt af sådan noget, der hedder Ant Copenhagen. Og de sendte mig også nogle mega flotte hårbånd, fordi jeg tænkte, snart forår, nu skal jeg begynde at gå med hårbånd. Ja, de var så mega mini små til mit åbenbart store hoved. Den kunne slet ikke passe, og det var bare sådan. Nej. Så gav jeg dem bare til mig. Jeg har faktisk gået rigtig meget sådan, fordi at jeg har ikke lavet særlig mange videoer her på det seneste. Fordi jeg føler, altså det er bare sådan, i weekenderne har jeg bare skulle lave noget. Og så har det været sådan, at i weekenderne, der skulle jeg lave noget. Og så i hverdagene, der har jeg også skulle lave noget sådan arbejdsrelateret efter skolen, så skulle jeg ind til byen og lave et eller andet. Og så har jeg ikke sådan lige kunne finde en vlog, fordi så har der været et eller andet, og så jeg har bare følt, at jeg skulle lave noget, så jeg er først kommet hjem sent, hvor det er mørkt. Så ja, jeg har ikke rigtig haft mulighed for det. Men jeg har i hvert fald gået og tænkt rigtig meget over, så, hvad jeg ikke kunne filme. Bliver jeg også mega stolt, når jeg rammer bunden på et af jeres produkter? Nå, men i hvert fald, så vil jeg komme til at lave rigtig meget fashion-relateret. Det er bare det, som jeg sådan bedst kan lide. Jeg har den sygeste drøm om at starte mit eget mærke. Og det har jeg altid haft seriøst. Og det er ikke bare noget, jeg sidder og siger, fordi jeg tænker, nu hvor jeg siger sådan noget her, så er der så er sikkert rigtig mange, der sidder og siger, ja, så meget. Men prøv at høre, det er det virkelig. Jeg har altid sådan godt ville være designer. Og det har sådan altid været det, så jeg har, nu har jeg gået sådan lidt og tænkt, jeg har sådan tegnet nogle skitser til noget tøj og sådan noget i sådan en bog, jeg har. Så det vil jeg sygt gerne have i gang, men jeg ved ikke, hvordan man får sådan noget i gang, så ja. Men jeg tror stadig på det, og der er rigtig mange, der sådan, ja, som om, dem jeg har fortalt det til. Men jeg tror sgu på det, at det er det vigtigste, ikke? Så hvad sker der lige for, hvor godt vejr det er blevet? Mit humør, det afhænger totalt meget af, hvilket sådan vejr det er, og sådan, hvad for noget musik jeg hører, faktisk. Så i dag har jeg bare hørt sygt godt musik, sådan noget glad musik, fordi jeg hader sad musik. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer til at høre sad musik, det er så i dag der hørte jeg bare mega glad musik, og solen skinnede bare udenfor, og man kunne ligesom mærke solens stråler, altså sådan, at det varmede på en. Det var så dejligt, seriøst. Det kunne jeg i hvert fald mærke, og så blev jeg bare lige lidt glad sådan lige der. Nu ved jeg sgu da, hvad fuck jeg glemte. Okay, jeg har købt sådan en her Bare Minerals ting, og den er seriøst god på min hud, fordi den er sådan, den er både sådan god mod huden, plus den er sådan
helt vildt flot på huden. Og jeg har lyst til at tænke til ostehopsmand. Jeg følte seriøst, da jeg cyklede på vej hjem til skole, så følte jeg, at der var så meget, jeg kunne snakke om. Men så når man sidder i det, så er man bare sådan lidt... Så vil jeg sygt gerne begynde at lave... Okay, det kan vi bare snakke om. Min fashion video. Jeg vil sygt gerne begynde at lave sådan noget. Hvilke fashion items jeg mest har brugt sådan her i løbet af måneden. Og sådan nogle ting. Jeg føler bare, at det er sådan... Det ville bare være lige mig. Også fordi jeg selv elsker at se fashion videoer. Virkelig. Og jeg elsker det der. Jeg ved ikke, om I kender den der profil, der hedder Fashion Post. Jeg vil gerne begynde at lave sådan lidt eller det, hvis I kunne forestille jer, at det er bare med mig selv. Så ja, det skal I bare glæde jer til. Men det er også, det har bare været sygt svært at lave noget sådan lookbooks og sådan noget, nu hvor det bare har været den sygeste vinter. Men nu hvor det begynder at blive sådan godt vejr og sådan noget, så får man da lidt mere sådan motivation til at gå ud og lave en lookbook eller et eller andet. I må gerne gå ned i kommentaren og skrive, hvilke sådan fashion-relaterede videoer I gerne vil se fra mig. Fordi så skal jeg nok prøve at lave den, og så skal jeg egentlig også bare glæde jer til den der min kamp om akne. Fordi jeg har virkelig prøvet alt, men jeg har ikke rigtig følt, at der har været noget. Og der er heller ikke en grund til, at du har akne. Det er ikke fordi, du spiser usundt af dem. Jo, det kan godt være en lille del af det, men det ligger altså bare i dine gener, om du får akne eller ej. Og min mor og min far, de har været totalt om det akne. Så jeg var faktisk til... Okay, der er lige foundations... jeg ved godt, hvem det er. Den er fra 9.7, og den er faktisk virkelig flot. Jeg var til sådan en 9. jord event, og jeg skulle faktisk rigtig have Victoria med, men så kunne hun desværre ikke. Og så tænkte jeg bare, Maja, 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 så kommer du med. Så det var faktisk ret hyggeligt. Og der var sådan nogle modeller, og der var andre bloggere, og Lululemon YouTuber var der også. Nå, det var i hvert fald super fedt. Det er sådan nogle gange, ikke? Så sidder jeg så også lige og så Victorias... Okay, jeg føler virkelig, at jeg snakker meget om Victoria i den her video. Men jeg sad i hvert fald og så Victorias den der drømme bliver til virkelighed-agtig. Eller din drømme, tro på din drøm, et eller andet. Og det, ja, det er bare så rigtigt, fordi nogle gange så sidder jeg også bare sådan der og sådan lidt... Hvad fanden sker der lige for mit liv? For eksempel hvis jeg er ude til sådan et event, eller hvis jeg får en fucking syg mail af et firma eller et eller andet. Så tænker jeg bare, holy shit. Og der er også rigtig meget, som I ikke ved. Og jeg prøver virkelig sådan at få jer behind the scenes på den her verden. Men det er sgu bare lidt svært, for der er bare nogle ting, man bare ikke kan filme, og man kan ligesom heller ikke filme ens følelse, hvis jeg forstår. Der er rigtig mange følelser i det der. Det er også på en måde sådan ret svært ligesom at blive en offentlig person af sådan en ung alder. Man skal i hvert fald tage meget ansvar, har jeg lært. Og der kan også bare komme de sygeste rygter om en og sådan noget. Og der er sådan alle har mening. Jeg sad og så sådan noget, så stod der sådan noget smash og pass, ikke? Der var, jeg tror, der var sådan tre drenge eller sådan noget. De sad så, og så var det sådan Louise Madsen, og så var det sådan, ej, jeg tror, det skulle være pass, ikke? Og bare så. Og jeg har så mange musikfavoritter. Og hvis det er, så vil jeg rigtig gerne gå ind og følge mig på Spotify. Jeg ved, der er rigtig mange, der gør det. Der er faktisk rigtig mange, der sådan hører mine playlister. Og det gør mig bare virkelig sindssygt glad, fordi det bliver bare helt... No. Men jeg hedder Louise Madsen, det er ligesom jeg gør på Instagram. Jeg laver sådan en playlist for hver måned, så nu er jeg i gang med min marts 2017. Så hver gang jeg ligesom får en ny sang, så sætter jeg den ind på min marts 2017. Og den startede så på i januar måned, så jeg startede ligesom i år 2017. Starten af det her år med at lave de der playlister. Og så kan jeg ligesom altid gå tilbage i månederne og se, hvilken musik jeg hører der. Hej Brian. Det var, vi har farvet dem i går, så de er lidt weirdo. Det her det er faktisk ret meget sådan der min hverdagsmakeup. Jeg bare lige ligger, eller den skifter så næsten for hver dag, fordi så er der lige et eller andet nyt, eller det der den. Jeg tror bare lige, at jeg ligger noget af den der farve, som jeg faktisk også har ramt bunden på. Den ligger bare lige sådan, så jeg får en jævn overflade. Vi kan snakke om min dokumentar, fordi der er ikke så meget at snakke om, for jeg har virkelig ikke filmet noget som helst. Det er fordi, der er så mange ting, jeg gerne vil filme, og der er også rigtig mange ting, der sådan er sket her i 2017, som jeg så ikke har haft mulighed for at filme. Og så har jeg været sådan lidt, ja, det kom ikke med. Men så også fordi, at... Altså, jeg vil bare virkelig gerne have, at I ligesom skal forstå sådan der, hvordan det egentlig er. Fordi jeg elsker selv. Jeg er altid den der, hvis jeg har set et eller andet, så går jeg altid ind under de der behind the scenes på den ting, man har set, ikke? Den her mascara, den er så god, seriøst. Den giver lige de flotteste vinter. Ej, hvor er jeg sulten, det er helt vildt. 15 år, eller Louise, jeg kan jeg kan den sang uden Ej, det var vildt sødt, fordi jeg elsker sådan der på en fødselsdag, at folk de lægger de der ting op ad en på ens væg. Det er altid så hyggeligt at se, og så er man bare virkelig sådan... Tudu! Nå, det var det. Jeg har altså helt snasket ringer. My go-to lyd. Jeg vasker lige mine hænder, fordi de er så lidt...
Nå, tak fordi I så med i den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide det. Måske fik noget inspiration til, hvad I kunne gå med at make up. Og måske lige fik sådan lidt mere indblik på mit liv, og hvad der er egentlig sådan, eller hvad jeg har i mine thoughts og sådan noget. Men i hvert fald så tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer på min kanal. Og så gå lige ned i beskrivelsesboksen, fordi så er der link til min blog og alt muligt. See you next time.